Jeg hedder Michael, og jeg er Technology Sales Specialist i ViaMap, så det er mig, man blandt andet møder, når man skal i gang med at bruge det her BNBO-værktøj, som vi har beriget vores eksisterende Mapit-platform med. Jeg vil nu gå i gang med at vise jer en demo inde i selve platformen. Vi er nu inde og kigge i Mapit-platformen. Bare for en hurtig intro til selve platformen, så kan jeg lige sige, at den er browserbaseret, det vil sige, at der er ikke noget behov for, at man får en lokal installation på sin computer ude hos jer i kommunerne. Mapit-platformen, der er der mulighed for at fremsøge alle ejendomme i Danmark. Der er også mulighed for at tilgå alle offentlige ejendomsregister, og man har mulighed for at benytte de mere end 300 forskellige kortlag, som der ligger herinde i platformen. Kortlag, jeg vil bare lige fremhæve nogle enkelte af dem. Det kunne være jordbundskort, paragraf 3 beskyttet natur, havvand på land, det er noget, der optager rigtig mange af jer ude i kommunerne, og nogle af jer bruger faktisk allerede vores platform i dag. Hvis vi lige kigger på havvand på land, og jeg tænder for det kortlag, der ligger her, jamen så kan vi se her, at der er der er i hvert fald grund for, at vi skal i gang med noget kystsikringsprojekt forskellige områder her i landet. Og det er altså også noget, som man kan bruge platformen til her. Noget andet, som man kan bruge platformen til, det er at indlæse sine egne data. Og det gør man heroppe i tilføj kortlag, og på den måde har vi mulighed for at skabe en samlet visualisering på kort. Det, som vi også kan gøre med platformen, det er, at vi kan generere et link til det, som vi sidder og arbejder i. Jeg har mulighed for at lave et projekt, som jeg kan dele med de kollegaer, som er med i den gruppe, hvor vi arbejder på et projekt her og nu. Og jeg har også mulighed for at embedde et link, det vil sige, at jeg kan lægge det op på kommunens hjemmeside, sådan så eksempelvis lodsejere, som vi skal gå ind og kigge på lige her om lidt i forhold til BNBO, kan logge ind og se det, som vi har delt med personen. Nok om det. Nu skal vi kigge på BNBO. Og BNBO, det ligger faktisk som et kortlag. Vi har alle områder i Danmark, alle de steder, hvor der ligger BNBO'er, som vi skal tage stilling til. Og her i eksemplet, når jeg lige zoomer en lille smule ind, så kan vi se, at der ligger en masse BNBO'er her med forskellige farver. Det er sådan, at hernede i signaturforklaringen, der kan jeg hurtigt få et overblik over, hvilken BNBO der rent faktisk skal tale om, og om der skal ske en indsats. Den BNBO, der ligger lige her, den er orange, og kigger jeg herned, så kan jeg se, at den er gennemgået, og indsats er nødvendig. Nu slukker jeg lige for det lag igen, og så tænder jeg for en fiktiv BNBO, som jeg har taget udgangspunkt i dagens eksempel. Jeg zoomer lidt ind, og så ser jeg min BNBO her. Den BNBO, der ligger her, den ligger på en mark. Og BNBO'en, den er en del af samlet fast ejendom, som tilhører lodsejer her. Det er det røde område, som jeg har markeret her. Og selve BNBO'en, den ligger herinde midt i marken. Nu vil jeg gå ind og kigge på selve BNBO-værktøjet. Det tilgås herovre i venstre side. Det er her, vi har vores generelle menu. Og når det er, at I går ombord på selve Mapit-platformen i forhold til BNBO, så det billede, som vi ser her, det er på baggrund af jeres data. Der har vi allerede sat det op for jer, sådan så I ude i kommunen kun skal koncentrere jer om, at de billeder, som I ser her, det er de BNBO'er, som I skal tage en afgørelse for i jeres kommune. Det næste, der sker, det er, at vi skal have sat de parametre op, som afgørelsen bliver dannet på baggrund af. Der findes et tandhjul heroppe i toppen. Det trykker jeg lige på. Her, der har vi for eksemplets skyld allerede udfyldt erstatningsprocent. Vi har udfyldt de forskellige faktorer, der ligger til baggrund for erstatningen, altså afhængig af, hvilket areal vi taler om. Og vi har også på baggrund af de jordpriser, som vi får fra Mølbak, sat en minimumspris og en maksimumspris. Igen, det er
jer ude i kommunerne, der afgør, hvilken erstatningsprocent, faktorer og så videre, der skal ligge til grund for den afgørelse, som I træffer på den enkelte BNBO. Men igen, det får man altså sat op her, og det er selvfølgelig noget, som vi hjælper jer med, så I kommer trygt fra start. Når vi kigger på selve statusen, jamen så kan jeg navigere rundt i de forskellige statuskoder, og det kunne eksempelvis være, at jeg gerne vil se en oversigt over de afgørelser, som er sendt til høring hos lodsejer, og så trykker jeg her, og så retter listen sig af ejendommen til herover. Jeg kan også se, hvor mange BNBO'er jeg i alt har, som jeg skal i berøring med, og hvor mange der rent faktisk allerede er afsluttet. Den ejendom, som vi kigger på her, er en fiktiv ejendom, og den klikker jeg på nu. I billedet her, der ser jeg, hvor langt i processen vi er. Jeg har mulighed for at gå ind og skrive noter, og jeg ser noget ejerinformation herovre i højre side til lige med matrikler og marker. Under markarealer, der skal vi til at arbejde lidt. Inden vi gør det, så kan jeg lige fortælle, at her der har vi selvfølgelig status, hvor langt er vi kommet i processen, hvilken markblok er der tale om, marknummer, hvilken afgrøde er der på marken, og så har vi servitut, fradrag, ulempe og selve erstatningen herover. Nu trykker jeg på Editor. Herinde i editoren, der har vi nogle forskellige arealer. Herover i højre side, der er der nogle farvekoder. Det blå område, det er selve BNBO'en. Og det, som vi kan se her på BNBO'en, det er, at den går på tværs af dyrkningsretningen, og den går også ind over nogle forskellige arealer her. For når vi kigger lidt længere ned her, og jeg lige markerer over her, de her røde felter, så har vi altså en paragraf 3 eng, der ligger heroppe, og her skal der i mit eksempel ikke ske erstatning. Og det samme her i den her paragraf 3 sø, som jeg har liggende her, der skal heller ikke ske erstatning. Så har vi det grønne omrids, og her har jeg altså på forhånd skåret et arronderingsareal i marken her. Og det, som jeg har taget udgangspunkt i, det er det område, der ligger her, altså det, som vi også kalder remisen, denne her sø, der ligger midt i marken. Så når jeg har siddet og skåret det her arronderingsareal, så har jeg taget udgangspunkt i bredden på selve remisen her. Så hvis jeg lige kigger her, så passer det altså til bredden på remisen. Det er her, I som kommune skal gå ind og tegne arronderingsarealet selv på baggrund af det, som I synes, der skal ske erstatning for. Det gør man ved at trykke herop i toppen på polygonværktøjet. Når man gør det, så kan man gå ind og tegne ud fra de parametre, som man ønsker. Nu har vi tegnet nogle lange linjer, som følger den her remise, men jeg kunne også vælge at sige, jamen så tegner jeg lidt mere hakket her. Igen, det er jer, der tager afgørelse herfor. Jeg kan se dyrkningsretningen, og jeg kan se sporene for marksprøjten i marken, så jeg har altså et rigtig godt overblik, når jeg skal gå ind og tegne det her arronderingsareal. Jeg kan skrive noget herinde i feltet for eksempelvis arronderingsarealet, og når jeg gør det, så kommer det med ud på selve opgørelsen, som vi ser om et øjeblik. Jeg kan skrive en note hernede, og jeg skal selvfølgelig huske at trykke godkend. Tilbage på billedet, hvor vi stod før, der har vi jo altså selve erstatningen her. Og så har vi også 2 yderligere markblokke, hvor der så ikke skal ske erstatning for. Det som var i tegningen, som vi kiggede på før, altså selve omridset af BNBO'en ud fra samlet fast ejendom, det var jo, at der lå nogle områder i marken, som der ikke skal ske erstatning for. Der var blandt andet et engstykke, og derfor så bliver det selvfølgelig også vist her, da vi opgør erstatningen per markblok. Når vi kigger på selve opgørelsen, så har vi gjort det overskueligt for jer. Vi har valgt at dele det op i markblokke, og der var 3 markblokke, hvor der så skal ske erstatning for den øverste markblok.
Der, hvor selve erstatningen ligger, det har vi samlet i toppen. Jeg har selve arealtypen her. Jeg har en note. Den note, som jeg henviste til før for mit arronderingsareal, det er det, der kommer med her. Kigger vi på selve erstatningen, så har vi et servitutareal. Det er også det, som der var selve BNBO'en. Det var der, hvor jeg i mine indstillinger havde sat det til en maksimumpris på 24 kroner, og jeg havde sat det til en faktor 1 og med 60% erstatning. Det giver godt 90.000 herude. Det, som jeg også har taget stilling til, det var, at der var nogle fradragsarealer. Og det er de 2 fradragsarealer, som der ligger heroppe, som er slået sammen. Altså paragraf 3 eng og paragraf 3 sø. Der skal ikke ske erstatning, derfor er det faktor 0 i mit eksempel, og derfor er totalen også 0 kroner. Så har jeg mit ulempeareal her, også det, som vi kalder arronderingsareal. Der har jeg igen sat det til en takst på 24 kroner, og i mit eksempel sat det til 0,5 i erstatning. Stadigvæk den samme erstatningsprocent, og det giver så et samlet beløb herude på godt 34.000 kroner. Og igen, den samlede erstatning ligger her. Nu er det sådan, at vi skal sende det her til partshøring, denne her afgørelse, som vi har truffet. Og derfor så trykker jeg nu på afgørelsesikonet hernede under. Når jeg kigger her på min afgørelse, så er det et eksempel, hvor vi blot har taget udgangspunkt i, at vi skal oplyse til hvem det er, hvilken kommune, der er noget dato, hvilken adresse det er, og hvad det egentlig drejer sig om, de paragrafer, som vi ender og berører, og så selve erstatningen hernede. I har jeres egne påbudsdokumenter ude i kommunerne, så igen, det er altså kun for eksemplets skyld. Det næste, jeg skal kigge på, det er selve kortbilaget. Og når jeg trykker på kortbilaget, som jo også er en del af selve afgørelsen, jamen så får jeg her selve e-ridset. Jeg får også en signaturforklaring, hvad det er, der ligger her på marken, og hvad det er, der ligger til grund for den afgørelse, som jeg sender påbud om til lodsejer. Igen, det er et eksempel, og det er selvfølgelig i jeres brand med jer som afsender. Det var, hvad vi havde at vise her og nu i selve BNBO-værktøjet. Men igen, vi hjælper jer selvfølgelig rigtig godt fra start, så I bliver trygge med at bruge BNBO-værktøjet, når I skal i gang ude i kommunen.